Den aflevering, den skal sendes i aften. Hvis Emil ikke sender den, så er jeg fucking doomed. Emil, please med din aflevering. Jeg har virkelig brug for den, det vil redde mig. Altså, hvad fanden laver han? Han er slet ikke kommet for at spille spillet. Jeg har jo trukket ham fuldstændig fra 0-2 til 7. Hvad fanden ville han lave, hvis det ikke var for mig? Godt, tredje nørd. Nu er øjeblikket kommet, hvor I skal gå i gruppe sammen med en af dem, I tror, I kan. Du skal vælge mig, fordi jeg er 100% mere værdig end Amalie. Jeg har været siden dag 1, og jeg har virkelig kæmpet for det her spil. Ja, jeg synes, at du skal vælge mig, fordi at jeg har kæmpet lige så hårdt. Jeg har ikke været siden dag 1, men det er også hårdt at komme ind i noget, I har opbygget. Du kan stole 100% på mig, så derfor synes jeg, at du skal vælge mig. Ja, jeg kan jo på mange måder godt forstå, at Julie har svært ved at vælge. Altså, jeg kan knap nok huske navnene på de to piger, hun skal vælge imellem, men jeg ved, at de har en personlighed tilsvarende et hvidt stykke papir. Jeg vælger den her person, fordi at jeg stoler 100% på hende, og jeg ved, hun har min ryg, og jeg ved, at jeg kan komme længst med hende. Så jeg vælger Lærke. Skal vi ikke bare på chat til at besvare opgaven? Nå ja, ligesom du gør til alle dine afleveringer. Seriøst, blev ikke Hvorfor minus 3, hvis ikke du havde chat? Jeg bryder mig overhovedet ikke om, at de siger, at jeg bruger ChatGPT til mine afleveringer, for det gør jeg ikke. Og altså, de er jo nok bare misundelige på mit karaktergennemsnit. 3, hvis ikke du havde chat. Bruger du det faktisk? Nej! Altså, det kan godt være, det sker en gang imellem, men det er jo ikke rigtig noget, man behøver at få at vide. For altså, jeg har jo ligesom et ryg at løbe op til. Jeg går i X, og jeg bliver set som en i closing i klassen, og altså, det er jo ligesom 3C, for altså, man ser dem jo næsten helt aldrig, så hvem er det, de er? Laura, synes du selv, du er værdig, når du så i timen? Du synes, at det er et åndssvagt spørgsmål. Jeg synes, jeg har kæmpet lige så hårdt som alle jer andre, selvom jeg sover. Og desuden så har jeg et højere gennemsnit, end I alle har, så jeg synes, I skal passe jer selv. Sofie, fortjener du at tage en hue med hjem, når du altid kommer for sent, og du bor lige over for skolen? Ja, 100%. Jeg er der mere end nogle af de andre, der sidder lige præcis i det her forum. Hvem for eksempel? Ja, det har jeg ikke lyst til at udtale mig om. Emil, hvordan kan det være, at du ikke selv har kage med, når du er efter alle andre? Burde. Fuck et fladet svar det der. Jeg synes slet ikke, du er værdig til at være her. Hey! Der er lasho-besked! Jeg håber virkelig, at det er gymfest, fordi snart er der jo finaleuge, og det er afgørende for, om jeg får hue på. Der er fest! Der er fest! Og jeg skal bare ud og score de dejligste gis. Jeg tænker, at jeg tager inspiration fra 3. E's klassefester. Det er jo sådan lidt all around. Der er fucking fest! Jeg kan mærke, at jeg allerede glæder mig. Vi er for sej til det her sted. Vi vil have alle 12-taller med. Og jeg vil se dig gå ned og holde slik, når jeg ser i klassen, for jeg kan ikke. Wow. 6 uger til studenter må på. De kalder os for X'er, det er som lærerne de elsker. Fly er kommet for at lære os, og mål, vi er kommet for at blære os. Og Cecilia er en ung dame, vi skal ryste røv til en eksamen. Og vi er unge og stjerne, så vi sørger for at grille jeres stjerne. Vi er for sej til det her sted. Vi vil have alle 12-taller med. Og jeg vil se dig gå ned og holde slik, når jeg ser i klassen, for jeg kan ikke. Wow. 6 uger til studenter må på. Det er ikke lige så slemt som det. De stjæler alle vores point. Vi er lærernes favorit, de har givet os 12-taller i vores snit. Og vi er godt sendt afsted, så tag en ny bog med. Vi er for sej til det her sted. Vi vil have